goddagsen alle sammen. Jeg har lige fået to sms'er med, at jeg burde få noget post i dag. Både noget fra GHL og så noget fra Post Danmark. Så jeg tror, det ene er fra eBay og det andet fra Amazon. Men det får vi at se, når jeg kommer hjem. Jeg har en idé om, hvad det kan være, men jeg har sgu bestilt så meget snart til den der Raspberry og til kameraet, at det er egentlig bare et spørgsmål om, hvornår det kommer, det hele. Men jeg vil komme hjem og se, hvad fanden det er, og få i pakkerne, hvis de er kommet. Så er der købt morgenmad. Det var da yderst fucking irriterende. Så jeg tror, at busserne de må have lavet et eller andet om. For de plejer aldrig at køre ned ad den vej her. Så vidt jeg ved, i hvert fald ikke den, jeg lige var på, så er det fordi, han kører forkert eller alt andet kåren. Er det ikke? Jeg ved ikke, hvad... Nå, så nu skal jeg gå. Det er ikke så forfærdeligt langt, men det er sgu da fucking irriterende. De ændrer fucking de bustider der, eller planer, og hvad fanden de kører, måder de kører på hele tiden, mand. Så må jeg bare lige gå en lille ekstra tur jo. Åh, for helvede, jeg vil bare gerne hjem nu. Forbistret flyver, mand. Så er vi endelig hjemme. Og så ser der er nogle pakker her, eller om de kommer ikke at komme i dag endnu, finder vi ud af. Der ligger sgu en pakke, du. Skal vi se, om der kun er en, eller om vi får en senere. Ja, der er ikke noget i postkassen, som I kunne se, så den anden pakke, det kan være, den bare kommer senere. Vi burde i hvert fald modtage to pakker i dag. Satan. Det første her, det er bare nogle skruer til kameraet, lige til under. Det er sgu ikke så meget spændende. Og hvad er det andet her? Det er et lille Bluetooth-højtaler, som jeg vil skille fra hinanden, og så putte ind i Raspberry'en. Ind i den der maskine, jeg vil lave. Skal jeg se, de kostede ikke en skide, så jeg vil se, om jeg kan få dem til at blive pillet fra hinanden, og så passe ind. Det var det. Så skal vi bare vente på en anden pakke, der kommer i dag. Der burde komme i dag. Okay, det vi prøver nu, det er, at vi prøver lige at sætte de her højtalere til, men det vil undre mig. Eller det vil det ikke, men jeg ved ikke rigtigt, om det vil virke. Jeg har ingen forstand på det her. Nu bliver det spændende, nu slår jeg strømmen til. Er I klar? Kort slutter det hele. Skal de tænde? Nå, altså, jeg tror, det er noget inde i indstillingerne her. Jeg skal ind og ændre lidt i at lige pille ved, tror jeg. Jeg kan i hvert fald prøve på det. Selvom jeg stadig mistænker det noget med strømmen og sådan noget. Men det finder vi ud af. Jeg er lige blevet ringet op af min kammerat Bure der, der spurgte, om jeg ville med over til Simon og dem, så jeg skal lige derover nu. Du holder Bure derude, så jeg er lige nødt til at tage det der computer under armen, fordi jeg skulle lige til at eksportere, da han kom. Så nu lægger I lige her hurtigt. Så skal jeg lige have min oplader med. Og for sektoren. Den anden pakke er ikke kommet endnu. Så den må vi se, om den er kommet, når vi kommer tilbage igen. Jeg står lidt i det problem med til den der Raspberry der, ikke? Og den der maskine, jeg sidder og leger med. Så jeg er der stadig ikke helt fatter, hvad det er. Men der skal jeg bruge et tastatur. Hvad mente jeg, at jeg havde et derhjemme? Men selvfølgelig så ligger det der fucking boxet rum. Og jeg ved bare, det ender med, at det ligger helt bag, så jeg overgår ikke at tage over og hente det. Så nu håber jeg lidt, at Simon og dem, de kan redde mig. Og de bare lige selvfølgeligvis har et gammelt tastatur liggende. Nå, lad os komme over til Bure nu. Goddag. Ja. Så sådan. Ja, jeg er lidt tæt på. Så fik jeg hentet et keyboard, og vi fik lige holdt et lille møde. Nu skal jeg se, om der ikke er kommet en pakke til mig. Nej, den er sgu op for Amazon.
Hvad fanden er det så? Jeg troede, det var de der controllers, jeg havde fået til... jeg bestilte sådan nogle PlayStation 3 controllers til den der Raspberry, men det er det ikke. Spændende, hvad fanden det så er. Er det bare dem? Åh, mand altså. Er de kommet hurtigt? Nå, det er bare nogle skruer, jeg har fået. Det var ikke sindssygt spændende. Jeg har siddet hele dagen og leget med den her Raspberry og fået lyden op og køre alt muligt. Nu mangler jeg egentlig bare den der case der og de der trådløse konsoller. Jeg er helt vildt smadret. Jeg lige bestilte noget mad. Eller lige lavet mad. Det er spændende, hvad det lige er. Det må jeg lige prøve at se. Og en burger, så der er det. Jeg vil lige spise. Hihi. Den ser okay frødret ud, den burger der. Mumme. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg er fucking træt. Klokken den er... Det vil være 10, tror jeg. Jeg var mega træt. Jeg håber, I nødder at se med på den her lille vlog her i dag. Ja, jeg ved ikke, om der var noget spændende. Hvis der var, hvis der ikke var, så kan I lære det alligevel. Jeg hopper i seng. Sov godt. Vi ses i morgen. Hej hej.